Ja, så skal vi lige ud og flyve den her engang. Det med interne våben. Er faktisk ikke særlig effektiv. Men det er sådan en ting. Det er meget fed. Men ja. Jeg kan lige høre musik, mens jeg flyver, så det må I lige lege med. Jeg overvejer faktisk, at jeg skulle lave sådan en drunk flying på et tidspunkt, hvor jeg er pisse stiv og prøver at se, om jeg kan syge. Det kunne faktisk være meget sjovt. Jeg skal bare lige finde en dag, hvor jeg gider være mega stiv. Nu fyrer vi den af. Okay, så prøver vi at tage mellem bygningen her. Ja! Yeah. Jeg sidder og træner lidt i at lave nogle af scenerne til den film, jeg er i gang med at lave. Og der vil jeg gerne have sådan noget med at flyve gennem bygningen, hvor jeg så skal have en anden spiller inde på banen til at optage det. Det kan din AI finde ud af. Det er meget fedt, der er sådan noget trafik her. Men det gælder om at øve sig på at lave de der scener, fordi hvis ikke, så man ikke fucker dem op for mange gange. Smok. Se, sådan kan det gå, når man vælger at flyve et fly, der ikke er helt... Det her, det kan jeg godt lide at flyve. Det er min elskede F-18 Super Hornet. Jeg kan godt lide at flyve den, fordi den er så fucking hurtig. Og så har den alle mulige funktioner. Dem tror jeg, jeg har vist jer før.
præcis. Så tror jeg, vi vil være fucked up. Den må have lim på sig, eller sådan noget. Det ser meget fedt ud af de der bygninger, der lige spejler. Jeg tror, det kunne være rigtig fedt multiplayer map, hvis man begrænser det lidt. Sådan en deathmatch i sin by. Ligesom det gamle Soldier of Fortune. Soldier of Fortune 2. Der var det ikke engang, jeg var ung. Tilbage i... var 2000. Ja, det er jo så 12 år siden, så det må fandme... Hold kæft, mand. Tiden går hurtigt.